Pas på stolen. Det er svært at komme af. Hjælp! Victor? Victor? Victor, er du ballademester? Nej. Er du ballademester? Er du ballademester? Nej. Er du sikker? Nej. Er du ballademester? Nej. Jeg tror, du er ballademester. Nej. Jo. Ballademester. Nej. Victor? Er du? Jo. Vil du gerne op? Ups, det blev ikke så godt optaget. Det er svært. Hjælp! Stor baby meget tæt på. Det var meget godt lige ramt.